tårnet, så hun kan redde grønne helikopter. Lille flyver er klar til at hjælpe, flyver villigt afsted i en fart. Lille flyver er klar til at hjælpe, når vi synger, så er du parat. Wow! Køjtårnet er kæmpe højt. Hvordan skal lille flyver kunne flyve over det? Hvor skal du hen, Annie? Jeg er nødt til at hjælpe mit legetøj. Lille flyver, du bliver nødt til at flyve meget højere, end du nogensinde har fløjet før. Og jeg bliver nødt til at synge meget højere, end jeg nogensinde har sunget før. Men vi skal nok klare det sammen, ikke også? Vil du hjælpe mig med at synge, så lille flyver kan flyve højere end nogensinde før? Mægtigt! Tag hænderne helt ned og syng sammen med mig. Ræk nu langsomt hænderne i vejret og syng højere og højere. Brug stemmen og lad lille flyver høre den. Stræk dig højere op. Vi klarer det. Godt flot, lille flyver. Og flot højt sunget.